Ja, hej. I dag vil jeg gerne vise jer, hvordan I downloader to mine items. Og I trykker faktisk bare her på download to mine items til 1.2.5. Så venter jeg bare lige herop til de sekunder, det nu tager. Og så trykker I skip ad. Så kommer der der. Så er det så modden, der er her. Så tager I her og skriver kør. Og så skal den så være på appdata. OK.minecraft bin. Så ind på Minecraft, og så åbne med WinRAR. Skal I også lige lukke. Så tager I bare modden, sætter det hele. Whoopdi-doopdi. Så er det faktisk inde. Så skal I bare lige huske at slette meter ind, fordi ellers virker modden ikke. Sådan der. Ja, det er så det. Det var så to mine items modden. Ja, held og lykke med modden.